Altså, hvilken video i dag skal min kusine vise nogle dans, og hvis I ikke ved, hvordan hun ser ud, så ser hun sådan her ud. Og hun skal vise nogle dans, og ja, så vi vender lige tilbage, når hun gør det. Jeg sagde før videoen, at min kusine skal lave nogle dans, og i stedet for 3, så blev det 2. Fordi hun kunne ikke den der, jeg ved ikke, hvad den hedder. Lad os bare komme i gang, så har jeg. Husk skal like, subscribe, det vil gøre os rigtig glade. Og nu kommer de her dans med det samme, så 3, 2, 1. Jeg skal gøre efter de danser, og hej hej. Stop, don't take me, listen me, you wanna be like, oh, Tolly. De sabler sådan noget, der er kidding.